Så får syren piger, så kom jeg lige i den her kamomilla skjorte, som der er matchende nederdel til. Nej, hvor er det bare et smukt sæt. Det kan jo både sådan bruges sådan, altså hvis man, ja, måske på arbejde, hvis man sådan skal noget møde eller noget, og ellers så til havefest, lige så med et par sandaler til. Ej, så kommer man lige slendrende ind i det her sæt. Kan I lige se det for jer? Wow. Barnedåb, bryllup med pasteletter til. Altså det her sæt, det kan altså det hele. Det er fantastisk at have på. Det er strygefrit, det er lækkert, det er en vild god kvalitet. Jeg er i størrelse small i begge dele her, og de passer jo bare ligesom det skal. Man kan bruge det sammen eller hver for sig.